Hej YouTube. Nu vil jeg vise, hvordan man putter en custom maps ind under Minecraft nu. Så se her. Minecraft. Planet. Det der, hvor jeg kan finde nogle sjove og de nice og sådan noget. Ja, shit. Ups. Undskyld, jeg er meget der brænder. Jeg vil nemlig vise, hvordan man får custom maps på computeren. Som I fleste ved, hvordan man gør, men altså, det er kun til nybegynderne, det her nemlig. Så vil jeg nemlig vise, hvordan man putter custom maps. Sådan nogle tilfældige nogen eller sådan noget der. Og man skal kun tage dem, der er 100%. Fordi det er dem, der er mest, det er dem, du kun kan få. Nemlig, og det synes jeg er lidt irriterende, men... Så skal vi se, om vi kan finde... Den er flot. Men nej, den kan vi ikke tage. Det er lidt irriterende. Aha. Så går vi til side 2. Se, vi kan prøve den her. Det kan vi nemlig prøve. Lad os prøve at se den. Siger du noget? Ej, igen, så var der lidt problemer. Så I skal trykke på den der for at få custom maps nu. Hvis den gad. Kom nu. Sådan. Så kommer vi ind under... For helvede der. Nå, den kunne vi så ikke bruge. Den havde ikke nogen fil. Og jeg må undskylde lidt alarm. Der kommer med på videoen. Okay, lad os prøve til en anden map. Lad os prøve at tage... Lad os se... Den her, den ser god ud. Den ser meget god, den der. Så er der også en i min yndlingsspil. Fedt. Please, nu I har filen. Nu. Yes, sådan I havde filen. Og så skal I trykke på den der. Så når I har gjort det. Se, download startning. Så står der det der med filen der jo. Så skal I trykke gem. Og så skal I bare gemme ind under skrivebordet. Sådan der, så går det lidt tid for den bliver færdig. Så vil jeg ned. Nej. Så skal I vente lidt indtil den siger åben. Sådan, så skal I trykke luk. Og der er mappen. Så går vi ind under her, så skal I skrive app data. Sådan der, så skal I trykke på den der. Sådan der, og så skal vi trykke på den der. Så ind under save. Så skal I trykke på mappen. Sådan der. Så kopierer den over til savet. Så går vi sådan der. Så åbner vi her. Og der er den. Så har jeg vist jer, hvordan man får en custom maps ind under nu. Vi ses, hej.